Hej. Jeg kommer fra Konservativ Folkeparti, og vi kunne rigtig godt tænke os din stemme til det næste valg. Vi går blandt andet ind for effektivisering af arbejdsmarkedet ved at fjerne topskatten helt. Det er den allerbedste måde at skaffe os nye arbejdspladser på, og derved også positivisere arbejdsmarkedet. Vi har tænkt os at fjerne topskatten helt i Danmark, for det kan ikke passe, at de lande, vi blandt andet sammenligner os med, slet ikke har den her topskat. Her på Konservativ går vi også ind fra at bevare velfærden og de traditioner, vi oplever hvert år. Vi vil rigtig gerne bevare den traditionsrige Danmark, vi kender og elsker så godt. Blandt andet jul og familien er virkelig det vigtigste. Der er jo intet bedre end at popularisere erhvervsskolen og erhvervsuddannelser. Men vi mener, at det spil, som regeringen har sat ud, kun vil gøre det mere besværligt og mere uoverskueligt for unge. Blandt andet har ministeren lige nu oprettet en 2-års flexuddannelse, som vi kun mener vil gøre det endnu mere besværligt for unge at tage en uddannelse og tage et valg. I sin åbningstale valgte statsminister Helle Thorning-Schmidt at pege på de mange forsømmelser, der har været inden for folkeskoler og erhvervsskoler i Danmark. Desværre synes vi, hun helt undlod at pege på, hvad der kan gøres bedre. Vi mener for Konservativ, og vi vil komme med bud på, hvordan man kan opgradere udstyret og hele miljøet i skolerne for at gøre et uddannelse bedre til ungdommen i Danmark. Og derved kan vi også gøre Danmark til et mere forsvarligt land. Generationsplanen er vigtig for os konservative. Vi har en forpligtelse til at levere en bedre verden og et bedre miljø til de kommende generationer og til vores børn. Derfor vil vi have en national naturplan, der skal beskytte og udvikle den danske natur i de mange år frem. Det Konservative Folkeparti har altid været en varm støtte af det danske forsvar. Vi er meget stolte af det arbejde, vores soldater og andre militære ansatte har udøvet rundt omkring i verden. Det har vi især sat fokus på i vores veteranudspil, hvor vi blandt andet har øremærket midler for at sikre, at veteranerne får den hjælp, de har brug for, både fysisk og psykisk. Anerkendelsen af soldaternes indsats er afgørende, både i tidligere, nuværende og fremtidige generationer i det danske forsvar. Vi kan jo alle sammen huske den varmeluftballon, som SF og Enhedslisten kom med, som ellers skulle være den fantastiske idé. Vi så jo, hvad der skete med den ikke. Konservative. Et ansvarligt valg for os og vores medmennesker. Stem på Konservative, for I ved, det er det rigtige valg.